Og i dag skal vi kaste på den her drage. Jeg skal lige sætte nogen her. Og i dag har vi Jakob med, så det bliver mega fedt. Ja, og man har 3 forsøg. Og man skal stå her, man må ikke gøre sådan her. Og du starter jeg. Man må ikke gøre sådan her. 100! Ja, du starter. Det bliver super svært. Og man må ikke gøre sådan her. Skal jeg? Nej! Den ramte i munden. Smagte den godt? Det tæller som pluspoint. Det tæller som 1000. Nej, det gør ikke. Det tæller som den, du spiste. Det er lige så. Hallo, Jons. Han skal købe noget. 2 forsøg tilbage. Den landte søster under. Den landte under billedet. Til det her. Den hoppede så. Det er faktisk en god hopbold. Og jeg prøver igen. Det er det sidste. Det er virkelig svært. Okay, min tur. Ja, det er min tur. Du skal lige filme her. Så er det jo mig. Ja, det er min Nej, giv Nå, mig. jeg kan snakke om dem jo. Nej, Laurits. Jo. Nej, Jeg må Laurits. skifte. Nej, Laurits, giv mig den. Tak. Og ja, det er min tur nu. Du har jo... Nej, det er 30. Du har allerede vundet. Men det er ikke... Det er ikke. Nej, Laurits. Vent lige, du stod der, Laurits. Du skulle stå helt ude i hjørnet. Det gør jeg. Det kan vi lige jo lige... Det gjorde måske lidt ondt. Jeg tror, den fik et nyt øje. Og øjet er jo faktisk alt blå. Laurits! Du står i kanten. Og så er det igen. Ja. Jeg skal bare lige blive sidste skud. Du står ikke ved kanten. Nej, vent. Jeg skal gøre den her. Så starter vi for ny. Jeg ramte 100! Ja, vi starter på ny. Nu er det sgu Jakobs tur. Nej, lad være. Det går faktisk ondt. Undskyld. Det går faktisk ondt. Ja, du ramte mig lige i hovedet. Lad være. Yeah! Sidste forsøg. Laurits. Vi skipper til, når Ej, nu Laurits... gør jeg mig. Skynd dig. Ja, han går 100. Vi ses.